Så er det blevet fredag, ja. Det var faktisk egentlig helt rart, at det kunne blive fredag. Det har været en lille hård uge. Sådan opstart efter ferien. Men sådan er det jo. Og hvad skal vi så lave i dag? Ja, som så mange gange før, så har jeg faktisk ikke rigtig, sådan rigtig planlagt, hvad jeg skal lave i dag. Noget af tiden kommer nok til at gå, men jeg skal sortere nogle ting her i værkstedet. Men nu her på et eller andet tidspunkt her i formiddag, så får jeg besøg af en her i værkstedet. Yep. Det bliver altid spændende, når der kommer nogen og besøger mig. Så kan man lige få en snak om verdenssituationen og alt muligt andet. Nu når at I har set hele filmen, ikke, så har jeg så fundet ud af noget af det, som jeg har lavet i dag. Så er det blevet over middagstid, ja, og nu regner det for en gang skyld ikke lige udenfor, så jeg er lige ude og gøre nogle små ting ude i haven, ja, og nu har jeg så fået middagsmad, ja, tidlig i dag, ja, faktisk, og holdt også en dejlig middagspause indenfor, hvor jeg legede lidt med Farming Simulator og nogle andre ting, og tjekkede op på, hvor mange flinke mennesker, der ser mine film her på YouTube og alt muligt andet, og apropos YouTube, ja, fordi at nu er jeg formiddags, der havde jeg besøg af en flink mand her i værkstedet, ja. Herr Pedersen kalder han sig her på YouTube, ja. Han havde en ting, som jeg måtte få, ja. Det vil jeg have sket nogle gange, hvor der er nogen, der har et eller andet til at lægge, som de siger, det må gerne få, fordi det skal jeg ikke bruge. Den ting, som jeg har fået i dag, er rigtig fed, ja. Prøv lige at sige, at han ikke bor her, ja. Fordi ja, det har nemlig fået et andet kamera, ja. Duk. Så er der måske nogen, der vil sige, det der godt nok ikke et gammelt kamera, det der. Ja, men det virker sådan set meget godt, fordi det kamera, som ligger hernede på bordet her, jeg ligner også magen til det kamera, som jeg filmer med nu, ja. Bare lige bortset fra, at det kamera, jeg filmer med nu, er sådan lidt smadret i kanteren, fordi jeg var så uheldig at smide ned på gulvet på et eller andet tidspunkt, ja. Så det er rigtig fint, ja. Der er sikkert noget kort i det kamera, så jeg kan ikke bruge det lige nu, men nu har vi så også andre muligheder, fordi at, nu har jeg også noget andet til at lægge hen bagved her, hen på bordet, hen, som jeg lige henter her, som jeg lige lægger hen på det andet bord, ja. Nu kan jeg ikke se en meter, fordi der er modlys, fordi at man skal ikke gå ned på grej, vel? Vi har en mere også. Ja, du. Men den her er så lidt trælsigt, ja. Fordi at det der zoom-halløj, den her, den er 54, ikke om? Ja. Og det her kamera er 60, ligesom det, som jeg har her. Og nu har jeg brugt det der andet kamera der en gang imellem. Men problemet er så bare, nu når man skal filme sådan, ligesom som jeg går her, ikke om? Så skal jeg have min arm helt herud, for det passer med, at billedet er sådan, som I ser det, sådan cirka lige her, ja. Og det er dæmme træls, også nu, når man skal bruge den her i værkstedet til at filme nogle ting, og så er man, så skal kameraet stå så langt fra, for det, jeg synes, det passer med billedet, jo. Så det er rigtig godt, ja. Nu skal jeg så lige blive enig med selvom, hvad jeg gør, fordi det, som jeg tror, jeg måske gør, det er, at jeg tager det kort, som sidder i det her kamera her, og putter over i det her kamera. Og nu har jeg rodet med på et tidspunkt, hvor jeg har brugt to kameraer til, når jeg lavet optagelse til film. Det er så bare lidt meget krævende, når man skal redigere en film, men man har brugt to kameraer, fordi at, så er der masser af redigering og flytte den rundt og alt muligt andet. Så det kan være, at jeg måske genoptager det igen, fordi at så kan man godt lave noget mere fed film måske, hvis man bruger to kameraer. Ja. Men igen, det tager en pokkers tid at redigere det. Det må jeg så se en gang ude i fremtiden, ja. Nu er klokken så ved at være 1:30, ja. Og nu har jeg lige gået og roet lidt med nogle små ting indenfor, samtidig med, at der er jo inde for noget at spise. Hvad skal vi så gøre nu? Nu tror jeg måske, at jeg skal begynde at flytte nogle ting og sager hen i værkstedet, og så gøre klar til det projekt, som er det, jeg skal rode med i morgen, ja. Det tror jeg.
Luna endda, og... Nu gik jeg lige at drible rundt hen den anden af værkstedet og sorterede nogle ting og sager, og så havde jeg ikke mindre end 4 bæreposer til at stå fyldt med øl og sodavandsdåse. Så tænkte man lige, du dribler lige hen til købmand, ja, så er der lige noget penge i lommen igen da, til at købe noget guf for til i aften, ikke? Ja. Så daller man hen til købmanden, så finder man så bare lige ud af, at flaskeautomaten den er ude af drift, ikke? Så kunne man jo så bare lige gå hjem igen, fordi de der poser, de var selvfølgelig med jo ikke til at stille dem, så ville det vælte ud over det hele, ikke? Så må jeg så lige tage turen lidt senere hen til købmanden for at hente guf til i aften, ja. Varm blæser! Ja, nu er den jo kommet på pension, den her, kan man næsten sige. Og nu har jeg lige fundet den her, fordi at... Til filmen, som jeg lavede den anden dag, så er der kommet en kommentar med, der en, der mener, at det er helt hen i vejret, den måde, som jeg vil placere de der blæser på den der kasse der, bagad, den der dieselvarmer der er, og jeg synes så, det er en ganske fin placering, fordi personen mener, at de der blæser, der skal sidde sådan, at man suger varmen op fra kassen der, i stedet for at blæse kold luft forbi kassen. Nogle gange så ved jeg måske ikke sådan lige helt så meget om det, som jeg går og roder med, men nu har jeg gået og roder med nogle ting, så prøver jeg at tage udgangspunkt i nogle ting, som jeg ved lidt om, eller som jeg ved, hvordan det fungerer. Og det er jo så lige derfor, jeg fandt den her bøv her frem, fordi sådan en varmeblæser her, den er skruet sådan sammen, at heromme bag her, der sidder der en blæser, ja. Så sidder der så i den her, der sidder så 2 varmelemmer, fordi den har 2 trin, fordi den kan køre 1 kW og 2 kW. Og der tager man så den kolde luft og blæser hen forbi de der varmelemmer. Jeg vil så mene, at det er sådan cirka det samme, der sker med den der kasse, der jeg har bag på min dieselvarmerbørge der. Ja. Men vi får at se, om det virker, ikke? Ja. Hvornår så får det at se? Det er så ikke godt at vide, men altså... Det kan jo være, at jeg ved godt, om det virker eller ikke virker, fordi det kører faktisk hen bagved der nu. Ja, men det kommer der sådan en film om på et eller andet tidspunkt, ja. For et stykke tid siden, så var der en, der skrev til mig, at jeg skulle lave om på titlerne på mine film. Jeg kan ikke huske, om jeg har snakket om det før, fordi nogle gange så kalder jeg min film et eller andet mærkeligt onsdag, den nåede et eller andet, ikke? Ja. Og i dag så bliver titlen bestemt på grund af det, som skete lige for en halv time siden, ja. Ja, Danmark er fyldt med flinke mennesker. Sådan har jeg i hvert fald oplevet det sidste stykke tid her, fordi at... Ikke nok med, at der var nogen af jer, som ser min film her på YouTube, som samlede penge sammen til at kunne få den der dejlige dieselvarmer. Og nu her i formiddags... kom herr Pedersen forbi med et kamera til mig. Jeg har så også fået alle mulige andre sjove ting gennem tiderne, men nu har jeg for en halv time siden. Så var der en, som ringede til mig, og jeg kendte så ikke personen, men så sagde han som noget af det allerførste, hvad, jeg har set din film på YouTube. Nå, okay. Jeg har noget til dig, sagde han så. Okay, siger jeg så, hvad? For det kunne måske godt være smart at lige vide som på forhånd, om det er eller andet. Måske bare noget skram, man ikke kunne bruge til noget, men så sagde han så til mig, jeg så din film, hvor du stod og rodede med de der blæser, ja, hvor du stod og brugte sådan en ligekævet skruetrækker til de der Torx, fordi du ikke har sådan nogle Torx-skruetrækker. Ja, så siger han så til mig, jeg kommer lige forbi hos dig om 5 minutter, hvis det er okay. Jamen, jeg går bare dribler rundt her i værkstedet, så du kommer bare forbi, der går, ja. Altså, det er sådan lige før, at det næsten ikke er til at bære nogle gange, hvor flinke mennesker de kan være, ikke? Fordi at den flinke mand, han kom med de 2 skruetrækker, som nu ligger her nede på mit bord her. Ja, og de ser faktisk næsten helt nye ud, de her børger. Jeg tror ikke, det var, han brugte ret meget. En T15 og en T20, ja. Og grunden til, at jeg så har fået de der skruetrækker, det er så fordi, at ham der er gutten, som var forbi, som... ikke vil have offentlig gør hans navn og alt muligt andet, men det er også fint nok. Han roder med at køre rundt og tømme dødsboer, ja. Og så i dag, så har han været ude og tømme et dødsbo, og så fandt han de der 2 Torx-skruetrækker, og så tænkte han, dem vil jeg godt fære af sten, dem der.
det er skide fedt sådan noget, ikke også? Ja, jeg har det så også nogle gange sådan, at hvad skal man så lige give igen, ikke om? Altså, der er så mange flinke personer, der siger, at vi vil ikke have noget for det, ikke også? Nogle gange så har jeg haft nogle ting og sager til at lægge på mine hylder, som jeg selv har lavet, og sådan noget, og så tænkt, nu får du det der, og så får du det der, lige nu så har jeg så ikke rigtig noget at bytte med, desværre. Det er rigtig fedt, og det er rigtig dejligt, og som jeg også sagde lige før, det er noget, der rører mig rigtig meget, at der er nogle mennesker, der er så flinke at tænke på den måde med, at de gerne vil støtte nogle sjove ting og sager. Og igen, så kan jeg også kun sige, at det er også derfor, jeg laver de her film her på YouTube. Det er for at inspirere nogle mennesker til nogle sjove ting og sager, måske selv at prøve nogle ting. Men at der lige pludselig er nogen, som begynder at færre med en masse ting og sager, uden at de vil have noget for det, det kommer sådan lidt meget bag på mig. Men igen, det er skide fedt, ja. Og nu må jeg vist hellere komme til at rulle lidt mere op hen i den anden af værkstedet. Og ja, det bliver så lidt en mærkelig træls film i dag, men det er der så ikke noget at gøre ved. Altså, igen så bliver det så en mærkelig træls film. Ja. Nu kommer jeg lige forbi den her dejlige lille elkasse her, som jeg har haft til at ligge i gud ved hvor lang tid, ja. Og nu kommer jeg til at tænke på, at det kunne måske godt være, at den her den kunne være anvendelig til mit dieselvarmeprojekt, ja. Så kunne man lave nogle ledningshaløj ind i den her, for det ser så smart ud. Der er sådan et dejligt løv til her. Den har godt også fået sådan en mærkelig gullig farve. Noget af den. Men det er da så ikke noget, der ved, altså. Det er sådan set også ligegyldigt sådan lidt nogle gange, hvordan det ser ud. Bare det virker, ikke? Man kunne selvfølgelig forsøge at male den. Det er bare nogle gange, så holder det ikke sådan helt vildt godt at male på plastik. Og så var der jo nogle dejlige stumper nede i den her, fordi det var en helt håndfuld af sådan nogle dejlige muffer her. Ja, du. Og så var der lige et 4 rustfri maskinskruer her også, ja. Så de skal hen på lageret hen bagved. Så var der sådan 2 finurlige hjemmegjorte beslag her, som der er nok en eller anden, der har lagt lidt kærlighed i på et eller andet tidspunkt. Men nu tror jeg godt nok, de ryger ud i skraldespanden dem her, fordi at det er kun sådan delvis godt. Det er helt varmt mere det her. Nu er klokken ved at være 4:30, så nu tror jeg, at jeg vil stoppe filmoptagelserne for i dag, og så få redigeret den her film, fordi i dag så skal jeg være sådan lidt i god tid, ikke? Ja. Som jeg har sagt, så blev det igen sådan en rodet film i dag. Men i morgen eftermiddag, der går jeg i gang med at lave en film, som bare gerne skulle blive sådan helt slik, totalt organiseret, ja. Med en rigtig fed ting, ja. Og hvad er det gået på, det kommer jeg så til at se på en eller anden film nu selvfølgelig, ja. Og indtil næste gang, så må I det med hygge jer. Bonusklip, ja. Nu har jeg lige pludselig af en eller anden grund fået en ubindelig lyst til at gør noget med et værktøj ren, så det ser lidt pænere ud, ja, fordi at der er noget værktøj, hvor der er sådan noget det der gummibelægning der på grebene, det kan være skruetrækker og også nogle rørting og også sådan en bidetang her, at det er vildt modtageligt over for olie og alt muligt andet, og så inden man ser som, så ser det rigtig træls ud, ikke noget, ja.
Men nu kommer det her så til at se lidt pænere ud. Men der er så en anden grund til, at jeg står og roder med det her, ikke? Det er så fordi, at lige for lidt siden, der fik jeg den her til at blive sådan lidt meget pænere at kigge på, ikke? Ja. Hvorfor nu det? Ja, hvorfor nu det? Det finder jeg ud af nu, hvis I følger med på livestreamen her i aften. Den 6. januar 2023 på Troldmandens Hule. Ja, fordi så finder I måske ud af, hvorfor det var så sjovt at stå og gøre den der tank, der er ren. Ja. Så sådan er det. Og ja. Og nu er filmen slut. Ja. Hej.